Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Bilibi. Her har vi fandt en super smart sneakers, der lige er lidt højere end de almindelige, men den går stadigvæk som en sko. Lavet i sort ruskin, og så har den lige den her fede detalje med linken her foran i sølv. Pløsen går højt op her, men der sidder et elastik herinde under, så den er altså bare lige til at trække på. God fast hælkappe, og så har den her gode gummisål, som vi kender fra Bilibi. Lækker, blød og fleksibel at gå i. Indvendig er den selvfølgelig foret med skind og bløde skindsåler ned i bunden. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.